Hej, vægt! Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning det er til vægt, sol, måne og ascendant. Og som jeg plejer at sige, jeg vil altid opfordre dig til at se dit måne- og ascendanttegn, fordi i nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Ved du ikke, hvad sol, måne og ascendanttegn er, så google. Google lige. Man kan finde alle svarene på Google. Det første, jeg kan sige til dig, kære vægt, det er, at du står i en situation her i marts måned, hvor du ikke rigtig ved, hvilken retning du skal gå, så du søger altså noget vejledning. Og den her vejledning, den her hjælp, det kan være ved en spirituel vejleder, det kan være hos din lokale præst, men det kan også være en underviser, en lærer, en person, som har noget viden end dig. Som kan hjælpe dig med at få nøglen til at passe i nøglehullet, eller få den der aha-oplevelse. Nå, det var det, du mente. Så der er altså noget kommunikation, noget deling af tankeprocesser, og din udvikling er i horisonten her, eller højsædet her i marts måned. Det er ligesom om, du sidder fast, altså. Du sidder fast, og du har brug for at komme fri. Og hvordan gør du det? Det er en af de årsager til, at du søger den her rådgivning, hjælp, støtte, vejledning. Der er noget, du gerne vil slippe af med, eller slippe fri for. Det kan være bekymringer. Det kan være nogle tanker, som florerer rundt i ring igen og igen. Men jeg ser altså også for nogle mennesker, der handler det altså om de rammer, som du befinder dig i, ikke passer til dig længere. Så om de rammer handler om arbejdspladsen, om de handler om der, hvor du bor rent fysisk, om hvem du bor sammen med, eller måske det studie, som du læser på. Det vil være forskelligt for jer alle sammen, men der er virkelig fokus på det her med at bryde fri. Det her med at slippe gamle skeletter i skabet og få ryddet op. Altså, og jeg ser, jeg har også lyst til at sige, at hoppe ud af skabet, springe ud på ny, og man behøver ikke at være transkønnet, eller homoseksuel, eller biseksuel, eller hvad alle de her fancy betegnelser efterhånden er, for at springe ud af skabet. Det kan tilkomme os alle sammen i perioder. At man har brug for at starte på en frisk. Det kan også være at springe ud af skabet og gøre noget helt andet. Find ud af, hvordan det ligesom passer ind i dit liv. Men der er ligesom det her skift. Du skal bryde fri, for du føler dig indespærret. Du føler dig låst fast. Fællesskaber. Fællesskaber, hvor du er samlet med andre, som er i samme situation som dig, det er vigtigt for dig. Altså, så uanset om vi taler støttegrupper, samtalegrupper, om vi taler ungdomsklubber for teenageren, eller om vi taler fodboldklubben, for den trænede, eller fitnesscenter, eller whatever, men fællesskaber,
hvor du kommer ud og er sammen med andre ligestillede. Og det er ikke fordi, at snakken nødvendigvis skal omhandle alt det, der sker herinde og i dit ydre lige nu. Du har bare brug for at være, ikke at være alene. Så der er knald på her i marts måned. Og du er i en proces, hvor du ligesom har sat nogle, du har taget nogle andre briller på. Du ser ikke bare dig selv, men verden med andre øjne. Er det ikke Superman, der har sådan en røntgensyn? Altså, og du har ligesom fundet dit røntgensyn frem. Hvem er det, der skjuler noget for dig? Altså, og det er ikke fordi, at jeg har lyst til at sige, at marts måned bliver måneden, hvor du er mistroisk. Det bliver måneden, hvor du finder ud af, hvem der er din allierede, og hvem der bestemt heller ikke er det, hvis det giver mening. Men nye begyndelser, der er noget med noget partnerskab. Og jeg ser altså det her, altså for nogen vil det handle om en enorm stærk relation, der kommer ind, et nært venskab, som virkelig hjælper dig i den her proces. Og for andre handler det altså om, at den her person, der kommer ind for at give et lille skub, at det udvikler sig til noget romantisk. Det vil være forskelligt for jer alle sammen. Men energierne, de jonglerer, altså. Og så er du oppe, og så er du nede. Og så er du glad, og så er du ked af det. Og så er du sur, og så er du gal. Og så er du glad. Og så er du sådan lidt lallende og lidt drømmende. Der er mange energier. Men som sagt, du er ved at skille dig af med gamle skeletter i klædeskabet. Og det er altså en proces. Jeg har også lyst til at sige, at der er nogen, der får ryddet op i nogle gamle skuffer. Og i de her skuffer, der ligger der altså nogle fotoalbums, som også er med til at få dig igennem det her følelsesregister. Afslutninger. Altså, farvel og tak. Jeg ved ikke, hvordan det resonerer på dig. Jeg ser det nærmest skrevet i et kort, men tit ser jeg tingene i symboler, og det er ikke altid, jeg kan projektere det om til noget konkret, så derfor taler jeg meget billedsprog. Men afslutninger, i al almindelighed, et punktum, slut. Altså, slut, for du kan komme videre. Det gode er, at du har fået magikeren, og magikeren kommer og hjælper med at skabe lidt uro. Men i uroen hjælper han med at få balance. Og du har brug for at få balance. Men marts måned, det bliver altså det bliver virkelig en fantastisk måned, hvor der er rigtig mange energier. Prøv at være i det, og husk at trække vejret og tage en pause, hvis det bliver for intenst, men jeg kan se, nu er du det næst sidste tegn. Jeg har lavet 11 stjernetegn indtil nu, og det der ligesom er hovedemnet her for marts måned, det er det her med de nye begyndelser. At vi alle sammen er i gang med den her fordøjelsesproces. Det er bare forskelligt, hvor vi er i den her proces, alt efter hvilke stjernetegn vi er. Og du er altså ved at få ryddet ud i dine skeletter i skabet. Og få styr på dig og dit indre. Du er målsat. Du er viljestærk. Og der er, altså, du er sådan set klar til at springe ud i det nye. Du har bare lige brug for at være helt sikker på,
at budskabet er trådt igennem. Nu er jeg færdig. Og jeg ser altså, at det kan spænde vidt, hvis ellers jeg kunne snakke, i forhold til, om det er arbejde, om det er projekter, arbejdsprojekter, om det er ting på hjemmefronten. Det er ikke så vigtigt, for det vil være forskelligt for jer alle sammen. Men det her med at finde en nøgle, der har været væk, og åbne det her, altså Pandoras æske, og få sorteret ud i det, du kan bruge, og det, du ikke kan bruge. Det, der kan gøre dig stærk, og væk med det, der ikke gør dig stærk. Så virkelig en måned, hvor du kommer ud over scenekanten, hvor du får hjælp og vejledning udefra, hvor du husker at tage imod den hjælp, som kommer til dig. For der kommer hjælp. Det sidste kort, jeg har trukket, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i marts måned. Og du har fået kortet Kalkit. Travle tider og multitasking. Tag ansvar for dine planer i denne travle tid. Og undersøg ærligt de underliggende grunde til, at du er travlt. Kalkit. Og er det ikke fantastisk? Det er mørkt udenfor, og her sidder jeg i det lækreste lys. Jeg kan godt sige jer, det er det bedste køb, jeg har gjort. Det er det her webcam. Nå, men nok om det, kære vægt. Kan du have en fantastisk måned. Stol på dig selv i hele den her proces, som du gennemgår. Du er intet mindre end fantastisk. Kast dig ud i det, uden sikkerhedsnet. Og bare sige ja, ja, ja til alt det, der kommer. For det styrker dig, og det gavner dig. Tak fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Og selvom jeg ikke altid får svaret på de kommentarer, som du kommer med. Ønsker du en privat læsning, så smid mig en besked. Og ellers så ses vi i april måned til en ny læsning. Kan du have det dejligt? Hej hej!